Den starter nu først. I dag skal vi lave en lille opgave om konspirationsteorier, som mest af alt handler om symboler og skabte symboler. I konspirationsteoriernes verden er alt symboler eller henvisninger til andre symboler. Og i dette eksempel er der så tale om lidt af en vittighed og et politisk budskab. Det morsomme er, at dette pengepunkt viser, at teksten vi har brug for en revolution. Pointen hermed er, at det er nemt at skabe symboler ud på næsten hvad som helst, hvis man bare er kreativ. Hvad man kan se ved en enkelt Google-søgning. Sådan her. Der ses det, at der fremkommer adskillige eksempler på, hvad man kan folde ud af pengesedler. Eksempelvis her brændende tårne, som så skulle være en farlig henvisning til, at 11. september var planlagt siden dengang dollarsedlerne kom ud. Og hernede, at det var planlagt, at Osama han skulle være præsident, dengang de lavede den seneste 20-dollarseddel. Det der så nu er jeres opgave, det er, hvis vi kigger på det første billede igen, det er at finde ud af, hvad det politiske budskab er, og hvor det kommer fra, og forklare, hvilken ideologisk baggrund det har. Og det skal I forklare for jeres seere, som I laver med jeres lille Screenomatic, og forklare til mig.